Så er der skruet op for stimuli. Hundene, de er jo ikke lige vant til, at lige uden for gitteret her, så kommer der også andre og bader i poolen. For den her pool, den bliver delt med 10 andre. Og nogen kommer jo engang med mig på ferie her, og så kommer de jo og bader. Og så er der jo børn, der bader. Og de skriger, og det gør børn, når de leger i vand. Sådan er det bare. Man kan ikke lade være. Og de tager det faktisk fint. Den eneste, der har givet lyd fra sig et par gange, det er Ronny. Når det bliver lige lidt for meget, hvor hun siger, så stopper du det der. Vi leg der. Så kigger hun lige på mig. Det er jo noget, de skal vende sig til her hele sommeren og ja, i flere måneder, at der bliver badet herude i poolen. Og det er lidt sjovt at observere, hvordan det går faktisk rigtig godt. Og Smitta og Lulu, de er her. De er gået herind. Og Lulu har fået en lille gren i øret, kan jeg se. De hygger bare, men de står også og kigger ud af det her, med de her børn, der skriger og hopper rundt i vandet. Og det skal der jo også være plads til. Man kan godt se, når de plasker meget, så kigger hun lige en gang, fordi det er jo noget nyt når for sådan en gammel dame på 12 år. Jeg er ikke gået helt frem, fordi så kommer jeg til at filme ned på dem, der bader. Det er ikke sikkert, de vil filmes, så derfor har jeg trukket lidt tilbage. Men selvom man er sådan en gammel tøs, så kan man sagtens lære nye vaner, fordi vi har jo, altså efter vi er flyttet hertil, så er der altså rigtig mange nye ting, de skal vende sig til. Vi støder hele tiden ind i noget, hvor vi, det havde vi ikke lige tænkt på, eller det havde vi ikke lige forventet, hvordan håndterer vi det? Og det går lynhurtigt med at få det etableret i dem, synes jeg. Og så skal der lige altså, Honey er og bliver, eller Smilla bliver altid Honeys barn. Sådan er det. Og sådan efter vi flyttede herned, så er de to her dannet sådan en ny bånd. Og det synes vi, det er rigtig dejligt. Og det er rigtig godt for de begge to her. De er begge to meget sensitive og meget sådan. Men de giver plads til hinanden, og den ene overruler ikke den anden, og de leger på forskellige måder, skulle jeg så lige hilse at sige. Men Smilla synes, det er okay med hende, fordi at hun ikke er for voldsom, og hun er en forsigtig hund. Det er meget sjovt at kigge på. Og man tænker på, at Smilla er jo 10 år. Men det handler jo lidt om, at hun havde jo en anden, altså hun, da hun boede på gården, der var hun jo i en anden gruppe af hunden, og der blev hun set som den nederste i alt. Og det gør hun ikke her med Lulu, de er sådan set ens. De står sådan set lige, og så tør Smilla godt at åbne op for lidt leg og lidt hygge. Og hun inviterer faktisk også selv til det. Men det var lige lidt om det her med stimuli og nye vaner. Og jeg tror, det omhandler rigtig meget om, at den måde, vi håndterer vores hunde på. Så lige meget, hvilken billede vi viser dem, så er de gode til at håndtere det. Og en Jack Russell er jo meget sådan. De kan have svært ved at styre deres impulser, eller de er mere hissige. Det er de. Det er mere på. Men det kan sagtens lade sig gøre. Så nu vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig god aften. Og så vil jeg sidde og observere min hunde lidt mere. Hej hej.